Hej Mikkel, det var bare lige en update. Som du kan se, så er BBS'en røget af. Og så bare lige for at se den her, når den er nypoleret. Den her vinterhjul er monteret sammen med original undervogn med 50-50 fjeder på. Og lige rundt om liften. Og der er altså ikke noget at komme efter her. Continental vinterdæk. 8 mm mønster forved. Jeg skal lige prøve at gå i afklappen her. Det er vist ikke vist der på bagagerummet. Men der er altså ikke noget her at komme efter. Og der er helt nyt original reservehjul. Og der er også et værktøj. Der er faktisk noget LED her. Så det er sådan set det. Der er lige centerkapslerne, der skal på. Og kabinen her, den så du også i går, er blevet renset. Så den bare er helt perfekt. Og motorrummet fik også lige en tur, så det står faktisk fuldstændig som nyt. Der er ingenting at komme efter overhovedet.